Mit navn er Stig, og jeg er mobber. Mit navn er Søren, og jeg er mobbeoffer. Og det kast. Jeg er pædagog, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal håndtere mobning på sociale medier. Jeg ved ikke, om noget grimt tøj, Søren han er på i dag, den lille bøsse, og jeg tror lige, jeg skriver til ham. Nå. Det var da en ubehagelig besked, jeg har fået, Stig. Jeg tager mig lige ind på hans også. Sender noget retur. Han ser sgu heller ikke for smart ud. Ej, hold nu kæft, mand. Så har Søren også lige taget mig et opslag, hvor han siger, at jeg er grim. Ah, men okay. Han får slet ikke lige så mange likes som mig. Jeg har allerede 130 likes. Nu skriver jeg fandme lige tilbage til ham og driller ham lidt. Jeg ved, at hans onkel er meget syg, så kan han fandme lære det. Du skal fandme ikke kalde mig grim. Og du skal heller ikke sige, det er min onkel. Han er lidt født, Ja, det er det. Du er så grim, du er. Hvad foregår her? Du følger lige med herude nu. Fandme bøsse! Stiller du noget? Vi vil ikke have det slåseri her i klubben. Hvad er det, der foregår mellem jer to? Ja, ikke noget. Ingen. Nå. Kan vi lukke den her så? Ja. Det er godt. Så giv hinanden hånden, og så er vi over det. Godt. Ud med jer igen.